Spørg om corona. Ledende eksperter og forskere svarer nu på dine spørgsmål om corona. Det gør de fra kl. 18 til 19, og du kan stille dine spørgsmål på Facebook, på sms til 4040 25 32, eller ved at ringe til 35 86 67 90. Overborgmester i København, Frank Jensen, havde i weekenden en overraskelse til københavnerne. Fra nu af må de kun gå den ene vej rundt om søerne, når de går søndagstur. Men det er ikke en aprilsnar. DK4 er troværdigheden selv, og det er endnu ikke 1. april. Det er et faktum, og man kan få bøde fra politiet, hvis man ikke respekterer det. Her i programmet vil vi dog koncentrere os om de ting, som er videnskabeligt begrundet. Velkommen til Spørg Direkte. Det handler om corona. Jeg hedder Knud Josefsen, og jeg er seniorforsker på Rigshospitalet, som ligger her på den anden side af vejen. I må meget gerne stille en masse spørgsmål. Det er som sædvanligt seerne, jer ude i stuerne, som skal bestemme, hvad programmet det kommer til at bestå af. Og sørme, er allerede den første spørgsmål her, om corona ikke bare er en anden form for influenza og SARS. Det kan man sagtens sige, at det er, fordi SARS er 70% identisk med corona, for eksempel. Og når jeg siger 70% identisk, så er det på genetisk niveau. Det er altså arvematerialet, der er 70% identisk. Men hvor meget det siger om virusene, at man kan sige sådan nogle ting, det er faktisk ikke særlig meget. Altså, der er nogle sammenhæng mellem de her forskellige virus. De begge to har de arvematerialer, altså influenza og SARS og corona, har alle sammen RNA som arvemateriale. Og igen, det er ikke noget, man kan sige og bruge noget for, altså, som forudsigelse for, hvordan de her virus de vil opføre sig. Faktisk er det sådan, at de her virus de består jo af 25.000 baser, altså 25.000 byggesten i deres DNA, eller i deres RNA, deres arvemateriale. Og hvis bare en af de her byggesten er anderledes, kan det være en fuldstændig anderledes virus. Det kan være en virus, der går fra at være en uld til et får, eller det kan være en virus, der går fra at smitte til ikke at smitte. Så man kan ikke rigtig bruge de her ting til så meget, men der er selvfølgelig analogier, og de her virus, de klassificeres fuldstændig som planter og dyr gør i dyre- og planteriget henholdsvis. Så ved hjælp af de her gentypninger, der kan man lave noget, der hedder fylogenetiske træer, og det er til gengæld interessant, for de her fylogenetiske træer, som man siger, det er nogle træer, man kan bygge, og dermed kan man faktisk se, hvor de virus, de kommer fra, som man har identificeret hos en patient. Så på den måde så kan man faktisk spore en virus gennem hele verden, hvor den kommer fra og hvor den gik hen, afhængig af, hvilke ændringer den har i sit arvemateriale, og hvorfor nogle ændringer den fører med videre i sin vej rundt i verden. Så det har en betydning, men man kan bare ikke forudsige, hvordan virusene er i det, der hedder virulens, altså i sygdoms alvorlighed, kan man sige. Så kan vi lige... Nå, der var allerede et spørgsmål til her. Kan man forestille sig, at virusen muterer til at blive luftbåren? Det er faktisk en forestillelse af, hvad jeg lige sagde her, at man kan sagtens forestille sig, at den her virus den ændrer sig efterhånden, som den kører rundt i verden. Og det har jo faktisk også allerede gjort. I øjeblikket er den jo luftbåren på den måde, at den smitter med dråbeinfektioner. Altså når man nyser, og de her dråber de hænger i luften, og det er så særligt indendørs, at det er et problem. Fordi udendørs, der vil de her dråber jo ret hurtigt blæse væk. Men indendørs, der kan de her dråber holde sig svævende i luften i timevis, og så kan man altså indånde dem og blive syge af dem. Når man taler om, at virus de er luftbårne, så taler man faktisk om noget, der er endnu mere smittefarligt, end når det smitter med vanddråber. Så smitter det faktisk ved, at virusen altså mere eller mindre er i fri dressur der i luften. Og der er sygdomme, som er virkelig, virkelig smitsomme, altså meget mere end corona her. Og det kan fx være mæslinger. Mæslinger ved man smitter simpelthen fra rum til rum i et hus, uanset at der ikke er kontakt fra rum til rum. Så man kan sagtens forestille sig, at den her virus, den muterer. Det kan også forestille sig for den sags skyld, at den får lavet en mutation, som gør den fuldstændig tandløs. Men hvis den gør det, så vil den jo forsvinde ud af populationen, altså ud af befolkningen, og så vil vi ikke se den. Så det er kun dem, der bliver værre og værre, kan man sige, som vi i virkeligheden vil se. Jeg tror, vi har Annie igennem fra Helsingør måske. Hej, Annie. Ja. Er klar til at modtage de spørgsmål. Hvad vil du gerne spørge om?
Jeg vil gerne spørge om, jeg har... Jeg tror, Annie ikke er der alligevel. Så ja, kan vi bare benytte måske lejligheden til lige at fortælle en anden nyhed, som der er sket. Okay. Hallo. Hej, Annie. Hej. Hej. Jeg har kronisk halsbetændelse altid, og jeg har noget med bihulerne hele tiden, så jeg er mere eller mindre forkølet altid, ja. Og har haft det i mange år. Og du er selvfølgelig... Dit spørgsmål går selvfølgelig på, om du er mere udsat for at få coronavirusinfektion, ikke også? Jo, det er det. Ja. Der må man sige, at der er en række sygdomme faktisk, som man ved ikke præcis, om man er mere udsat for at få sygdomme, men man ved, at hvis man har de sygdomme, så har sygdommen et mere alvorligt forløb. Og det er, hvis man har hjertesygdomme, eller hvis man har blodtryksstigning, eller hvis man har nogle endokrine sygdomme, eller hvis man har luftvejssygdomme. Ja, jeg lider så, at jeg har noget med halspuls over det i venstre side, som er opereret, og som vokser stadigvæk. Det er så 10 år siden, den der opereret, så har jeg noget blodtryksmedicin og blodfortynder. Yes. Som sagt, med de data, vi har nu, der vil man tro måske, at hvis du fik sygdom, så kunne du godt risikere og have et mere alvorligt forløb, end de fleste har. Fordi, som sagt, hjertekarsygdomme og lungesygdomme og de her endokrine sygdomme, som for eksempel diabetes og tyroide, altså skjoldbruskkirtelsygdomme, de har et mere alvorligt forløb. Men det, der afgør, om du rent faktisk får sygdommen, det er tværtimod, hvor meget eksponeret du er, og hvor længe eksponeret du er. Så langt hen, så har du en stor indflydelse på det selv faktisk, ved at prøve at minimere din eksponering der. Men du skal nok være forberedt på, at med kroniske sygdomme, der har man altså et lidt mere voldsomt forløb, end man ellers har. Så. Ja. Ja, tusind tak skal du have. Det var... Tak for råd og god dag til dig. Tak skal du have. Ja, tak skal du have. Hej. Kan stærk titte hjælpe mod coronavirus? Det er et meget godt spørgsmål. Det ved jeg faktisk ikke, om det kan. Det skal vi jo spørge Chili Claus om måske. Men jeg har ikke set nogen studier med det, og jeg tror det måske er lidt ude i de der råd der, at med ondt skal ondt fordrives. Fordi jeg tror ikke, at der er jo helt sikkert ikke lavet noget på det, men jeg tror heller ikke, at der lige umiddelbart skulle være nogen evidens for det. Men altså, i medicin er altid muligt, så man ved det aldrig. Chili virker jo på en receptor, som hedder capsaicinreceptoren, som findes i vores mundhule og i maven. Og den brænder jo ganske forfærdeligt, når man spiser det her chili. Og det er faktisk meget interessant, fordi fugle har ikke den her capsaicinreceptor, så de kan bare gufle de der chili i sig som ingenting. Og man må forestille sig, at chilien har tænkt, at hvis den bliver spist af nogle fugle, så bliver den spredt videre omkring i verden, end hvis den bliver spist af nogle pattedyr, som ikke løber så langt rundt. Så den har simpelthen lavet sådan en mekanisme, som gør, at den helst bliver spist af fugle og ikke af pattedyr. Men om det virker på corona, der har ikke været noget fremme på det i hvert fald endnu. Så. En sms, som siger min mor med kronisk obstruktiv lungesygdom og astma bor hos mig, må jeg gerne se andre med de forholdsregler, som er. Igen, som sagt, der kan man sige, at... Hvis man har de her kroniske sygdomme, har man et mere alvorligt forløb, men der er ikke noget, der har vist, at man er mere tilbøjelig for at få sygdommen, selvom man måske godt kunne tænke sig til det, men det har aldrig været vist, at det er sådan. Men om du må se andre med de forholdsregler, der er, altså det må du jo selvfølgelig. Altså det er jo ikke sådan, vi skal jo ikke leve i total isolation. Faktisk er det også sådan, at... Hvis man har en person i husholdningen, som enten er smittet eller med corona, eller som er lidt mere følsom over for infektionen end de andre, som bor i husholdningen, så vil man
typisk prøver at separere sig lidt i lejligheden eller i huset, eller hvad det er. Og det kan faktisk godt lade sig gøre, fordi corona, det smitter altså inden for nogle meter. Det smitter netop ikke luftbåndet fra rum til rum. Så det kan faktisk godt lade sig gøre at lave sådan en vis separation i sådan et hus der. Men det, jeg ville tænke på, det var jo om dem, som kommer på besøg hos dig, om de har været udsat for smitte på nogen måde, og hvis de har det, så vil jeg måske vente lidt med at se dem. Man skal lige tænke sig om, fordi de her regler, som nu er blevet lavet i Danmark, nogle gange kan det faktisk være lidt svært at gennemskue. Altså for eksempel, hvis der har siddet en og hostet et stykke tid på ens arbejde, og så er man måske blevet sendt hjem i den her coronaferie her. Og hvad så? Hvad sker der så? Er man så blevet smittet? Altså, ja, det er jo ikke til at sige, kan man sige. Men det, man kan sige, det er, at man har i hvert fald været udsat for det. Og indtil det ligesom er afklaret, og ham der hostede på arbejde, og man rent faktisk havde corona, eller han ikke havde, så kan man måske holde en lidt lavere profil. Er jo sådan, at de her coronasmitter, De smitter jo som sagt luftbåret, men de smitter jo især med direkte berøring. Så man kan jo gøre også rigtig, rigtig meget, når man bor sammen med enten en, som er i karantæne, eller som man gerne vil beskytte, at man så har en god håndhygiejne der. Og der er det jo, at har man ikke lige det her sprit, så er sulfo absolut lige så godt. Så en god håndhygiejne og lidt hensyn til hinanden, så kan man sikkert godt snige sig igennem med de her ting. En ting, som jeg dog lige vil nævne, det er, at der er kommet en ny studie ud fra Italien, og som faktisk er ret interessant, fordi det er simpelthen en region, hvor man havde noget med 3.500 mennesker, som man spærrede af. Og den her region, så der testede man alle og enhver, rup og stup, unge og gamle, af de her patienter. Og så kan man sige, okay, men det må da have taget lang tid. Nej, det tog 2 dage. Fordi de der fyre, som lavede det der test, de lavede deres eget testkit, og så kørte de der prøver igennem. Og faktisk gjorde de det en gang til 8 dage efter, for lige at tjekke, at de havde lavet det rigtigt. Men det, som de fandt, og som var virkelig, virkelig interessant faktisk, det var, at hver gang de havde en patient, som var smittet med corona, og som havde infektion, altså synlige infektioner og symptomer, så fandt de faktisk 3, som var smittet, men som ikke havde nogen symptomer. Og det sætter jo pludselig tingene i et helt andet perspektiv. For det første, så betyder det jo, at de her dødelighedsrater, som vi går rundt og regner med på 1,5%, det bliver jo pludselig meget lavere, fordi hvis der er 4 gange så mange smittede, så er dødeligheden jo langt lavere. Og hvis 3/4 af os overhovedet ikke får nogen symptomer, så er det jo bare dejligt, kan man sige. Så får man sådan en gratis vaccination, og dermed er man beskyttet mod corona i fremtiden der. Men den anden ting, som jo faktisk er lidt skidt, det er jo, at hvis så mange i populationen, altså i befolkningen der, er smittet, men ikke ved det, så er det jo ret svært at forhindre, at man spreder sygdommen. Og derfor er det rigtig, rigtig vigtigt, som Sundhedsstyrelsen faktisk også meldte ud her i går. Der tog man pludselig sådan en 180-graders drejning fra, hvor man har været meget påpasselig med at teste, og der har været eksempler på, at selv sundhedspersonale, som har passet gamle patienter, og som har været i afdelinger, altså plejeafdelinger og plejehjem, de ikke har kunnet blive testet, selvom de har haft symptomer, så er man pludselig nu åbnet op for, at man vil teste meget videre, end man har gjort tidligere. Og det er man simpelthen nødt til, hvis der er så mange i befolkningen, som er smittet, men som ikke har nogen symptomer. Ellers har man ikke skyggen af chance for at vide, hvad man skal sætte i karantæne. Og jeg kan også lige nævne, at der har været en masse snak om, at har man nu de her testkit, man skal bruge? Og det er sådan et relativt spørgsmål, kan man sige, fordi hvis man låser sig fast på én leverandør og et apparat og et system, og hele verden vil have lige præcis det apparat og det system, så er det klart, så kan leverandøren jo ikke pludselig levere millionvis af prøver ud af døren. Men der er det jo sådan, at hvis man så giver tilladelse fra offentligt eller fra myndighedernes side til, at de forskellige afdelinger laver deres egne testkit, og det kan de sagtens, altså enhver molekylærbiologisk afdeling i Danmark, kan lave deres eget coronatestkit på nogle ganske få dage.
Hvis de giver tilladelse til det, så er der ubegrænset testkapacitet i Danmark, og prisen er, når vi laver det i vores laboratorium, omkring 10 kroner for reagenser. Så med de penge, som er sat af til hjælpepakker og alt muligt andet, så havde det jo nok været en rigtig god idé at sørge for at teste hurtigt. Godt. Ja, vi har Rysing fra Østerbro her. Hej, Rysing. Og vi skal lige have dig igennem her. Ja. Ja, hej. Goddag. Hej, velkommen til. Tak skal du have. Hej, hvad har du af spørgsmål? Jo, ved du hvad, jeg får breve. Jeg har ikke en computer, men jeg får post. Nej, hvor er det dejligt. Og en masse mennesker rører med de breve. Ja. Og jeg får daglig, ugeavisen. Østerbro Avis, den får jeg, den bliver også taget igennem mange hænder. Ja. Og det sker også, hvis du abonnerer på... Ja. Jeg abonnerer på Kunstavisen, ikke? Ja. Og det er jo gået igennem 50 hænder inden over mig. Det er nemlig rigtigt, ja. Så, hvad gør man med det? Du vil gerne vide, om der sidder virus på... Ja. Avisen der, ja. Det har faktisk været undersøgt i et studie her for ganske nylig, og der viser det sig, at plastik og rustfri stål, der kan virus faktisk holde sig i op til flere dage. Men det er jo sådan en kurve, der går nedad. Altså, det starter jo med et vist antal virus, og efterhånden som tiden går, så dør der flere og flere. Og på et eller andet tidspunkt, så må man sige, at man er nede under en grænse, hvor antallet af virus måske er for lille til, at det rent faktisk kan betyde noget. Og hvor mange virus, der skal til, det kender man ikke. Nej, okay. Men den gode nyhed for dig, det er, at faktisk på pap og på kover, nu ved jeg ikke, hvor mange koverhåndtag du har i din lejlighed, men... Jo, jeg har nogle. Har du det? men på kover, der kan de faktisk kun holde sig i 5 timer, og på pap, der er holdbarheden også ganske reduceret. Man gælder messing. Ja, messing, det er jo, så vidt jeg ved, at der er kover i det, ikke så? Ja, det er det nok. Så, men på pap, og det må jo ligne papir lidt, der er holdbarheden faktisk noget kortere der. Så, så for alle praktiske formål, så det gælder også de her pakker, som folk de køber fra Kina, at ja. Der må man sige, at der er nok ikke en stor risiko ved det. Og hvis du vil være helt sikker, så kan du lige vente til dagen efter med at læse den, ikke så? Ja. Men det er en rigtig dårlig idé at lægge den i fryseren. Det foreslog min søster faktisk, om ikke man kunne lægge det i fryseren for at komme af med det. Men det er faktisk ikke nogen god idé, fordi virus de holder sig endnu bedre ved frostgrader, så man skal endelig lade dem ligge ved stuetemperatur, så klinger de af selv, ikke så? Ja. Så sådan er der lidt tommefingerregler der. Ja. Men det var super. Tak for de gode spørgsmål. Det var altid. Tak for det, du ringede. Det er godt, ja. Tak skal du have. Tak skal du have. Hej, hej. Kan man blive smittet af for eksempel de byttepenge, man får tilbage i butikkerne? Ja, det kan man i princippet godt, fordi det er jo et ret hurtigt udvekslingsmedium, kan man sige. Hvis en lige har nyst i sin hånd og tager en håndfuld byttepenge op og giver dem, så er der jo helt sikkert virus på, hvad enten det er corona eller influenza, eller det er alt muligt andet, man kan få forkølelsesvirus. Ikke? Så det kan man faktisk godt. Og der er faktisk ret mange butikker i øjeblikket, som nægter at tage imod penge. De vil kun have mobile pay, eller også vil de have dankort. Ikke? Så det kunne man faktisk godt tænke sig, at det kunne være en smittekilde der. Så. Ja, og vi har, hvad er forskellen på polio og corona? Der kan man sige, at det er jo to meget forskellige virus. Det er jo, jeg tror måske lidt opfattelsen er, at når man tænker på en virus, så tænker man, okay, der er noget, der hedder virus, og noget, der hedder bakterier, og noget, der hedder svampe, og noget, der hedder planter og dyr og sådan noget. Men hvis man dykker ned i bare det her virusrige der, så er der masser af forskellige virus der. Der er også masser af forskellige coronavirus. Der er for eksempel virus, der går på nogle dyr og ikke på nogle andre dyr. Og der er rigtig, rigtig, rigtig mange forskellige slags virus i den her verden. Der er også en masse virus, som slet ikke går på mennesker. Men man kan sige... Det her med, hvad forskellen er på polio og corona, det svarer nogenlunde til at spørge, hvad forskellen er på en frø og en elefant eller sådan noget. Altså, det kan være meget forskellige virus der, og man kan sige, polio er jo en ganske forfærdelig sygdom, og faktisk er det meget interessant, fordi polio der var jo i 1950'erne, der var det jo en forfærdelig sygdom. Pludselig så kunne halvdelen, nej, det skal jeg ikke lige sige tallet vel, men der var en masse patienter, der pludselig ikke kunne trække vejret ved egen hjælp, fordi de havde fået polioinfektion.
Og i vore dage, der er man meget bekymret for, om hvad nu, hvis der pludselig kommer en kæmpe ryk ind af patienter på hospitalerne, og man ikke har respiratorer nok. Og det er selvfølgelig et problem, kan man sige. Men problemet er altså ikke større, end at i 1950, der havde man jo akut brug for masser af respiratorer, og respiratoren var sikkert ikke opfundet på det tidspunkt. Så det, man gjorde, det var, at man fik simpelthen en masse medicinstuderende ind, og så håndventilerede man de her patienter. Så man havde simpelthen sådan en rubsballon, som det hedder, sådan en gummiballon, som man sad og ventilerede patienterne med. Og det var faktisk den måde, som medicinstuderende kom ind på hospitaler på, fordi siden der har de kunne få sådan nogle vagtordninger, hvor de har kunne haft nogle jobs ved siden af deres studie. Men det var faktisk sådan, det startede med de medicinstuderende. Så som sagt, hvis det går helt bryder løs, så kan man altså håndventilere folk der igen, ikke så? Og vi har Gert igennem, tror jeg, fra ja, Valby. Hej, Gert. Ja, hej. Hej. Jeg er diabetes 2. Ja. Og jeg er 72, og jeg hoster lidt, og så har jeg siden i onsdag skrevet min temperatur ned. Ja. Og den ligger fra onsdag 38,2, og så 37, og 38, og 36, 9, og 37, 37, 37, okay. Og 38, og så videre, ned ad sig. I dag er den 39,2, men jeg har ikke nogen luftvejsproblemer. Nej. Så hvad havde du første gang, du havde temperaturforøgelse der? Havde du der nogen luftvejs? Første gang, nej. Jeg har ikke haft på noget tidspunkt. Nej, okay. Så du har bare haft? Ikke, jeg har ikke haft noget med hensyn til luftvejsproblemer. Nej. Overhovedet, men nej. Første gang jeg noterede den, var det 38,2. Ja, altså. Ja. Ja, men jeg ved ikke rigtigt. Du har ikke nogen andre steder, hvor du har noget, hvor du tænker, at der er et eller andet galt et eller andet sted med? Jo, i min skulder, der er ligesom bare med. Okay. Ja, men det er nok, jeg tror ikke, det er noget med det. Altså, nej. Nej. Så der, ja. er ikke noget, det leder man jo tit efter, om der er sådan et fokus, som det hedder, ikke? Altså om der skulle være noget med, for eksempel hvis man havde en urinvejsinfektion, eller hvis man skulle have et eller andet sted i kroppen, der kunne forklare den her feber, ikke så? Ja, og det har jeg ikke, på. Så tog jeg lige mit, blodtryk. Ja. Og det var på 161,80. Okay. Og 140,77. Ja. 117,80, jeg ved ikke, om det siger noget. Jo, så. Det øverste blodtryk der, som det var lidt højt i det første tal, du nævnte, men så kom du ned på 117 og sådan nogle ting. Ja. Det er jo det systoliske blodtryk. Det er sådan mere variabelt end det diastoliske, som, okay. Som er det, som er det nederste. Ikke? Men ja. Hvis du har et blodtryk på 80 diastoliske som 72-årig, så ville jeg ikke være bekymret for det. Så synes jeg, det er super flot. Ikke? Okay. Men hvor din feber stammer fra, det skal du lige holde lidt øje med. Ja. Umiddelbart, så er det jo ikke sådan et typisk coronavirus-forløb, det her. Nej, okay. Men der er jo altså folk, der har de mærkeligste symptomer. Der er for eksempel folk, der får ændringer i smagsoplevelser og lugtesans og sådan nogle ting. Og det er jo mærkeligt, men det er der altså faktisk nogen, der gør, ikke så? Ja, og, der, okay. Og som sagt, der er også nogen, der slet ikke får nogen som helst symptomer, ikke så? Så du må lige holde lidt øje med den feber der, ja. Og hvis det bliver ved, ikke, så må du lige få din praktiserende læge til lige at tjekke dig en gang, ikke så? Ja, det vil jeg gøre. Men hvad hedder det, rækkefølgen, det er, at du lige skal ringe til ham først, for det er ikke sikkert, at han tager dig op i sin konsultation. Ja, det ved jeg godt. Ja. Jeg skal ikke huske det bare, når vi spørger ham. Nå, det er så ikke rigtig noget, vi. Ellers så ringer du bare igen, Gert. Ja, det er godt. Det er godt. Men tak for dit spørgsmål. Ja, det er fint. Ha' en god dag. Tak skal du have. Hej. Lige måde. Ja, hvis det stadig, hvad står det, holder det stadig, står det, at man ikke kan få virusen igen, hvis man har haft den en gang, det må man nok sige, at det gør. Altså, der har været nogle ganske få tilfælde, hvor man har kunne beskrive det, men det er altså ude i de her raritetskabinetter. Det sædvanlige ved langt de fleste infektioner er jo, at når man har haft dem en gang, så får man dem ikke igen. Og coronavirus ser ud som om, at det opfører sig på den måde i øjeblikket. Og så er der jo straks nogen, der siger, at jeg har i hvert fald kølet utallige gange,
Hvorfor bliver jeg så ved med at blive forkølet? Og det er fordi, at der findes over 200 forskellige virus, som giver forkølelse. Så hvis man har forkølelse med et virus, så kan man simpelthen få forkølelse med et andet virus ganske kort tid efter. De kan altså stort set hænge som lavtryk ud over Atlanterhavet, hvis man er i en periode, hvor man er sådan lidt immunkompromitteret, som det hedder, altså hvor ens immunsystem ikke er helt op at ringe, så kan man få den ene efter den anden, ikke så? Men coronaen ser ud som om, den fungerer, som virus og bakterier gør flest med, at man er immun. Men en anden ting, skal man jo lige sige, det er, at den her virus har man jo ikke kendt så længe. Så hvor længe man er immun, det er der jo så ikke nogen, der ved. Altså, man kan jo godt tabe immuniteten igen efter nogen tid. Men alt andet lige, så må man formode, at hvis man gør det, så vil man næste gang, man får den, få et mildere forløb, hvis ikke den er muteret helt vildt og voldsomt en anden gang, man får den, så... Og Jan, tror jeg måske, er igennem fra ja. Aalborg. Hej Jan. Hej. Hej. Hvad siger du? Der er jo lidt forsinkelse på, men nu jeg ringer, fordi at jeg får medicin, der hedder Liponex. Ja, hvad hedder det, siger du igen? Liponex. L-E-P-O-N-E-X. Ja. Liponex. Han kender jo ikke, hvad er det, det er. Det er et antipsykotisk middel mod skizofreni. Ja, ja. Hvorfor ringer det dig, fordi jeg har fået besked på, at skulle ned og tage blodprøver på sygehus i morgen? Ja. Det er ikke så trygt det, men tror du roligt, at jeg gør det? Det er så i sygeplejerske gennem lægen, der sagde til mig, at jeg skulle ned og få dem taget. Ja. Fordi jeg har noget med det røde blodlegeme og så videre, ikke også? Ja, ja. Ved du, jeg vil lige prøve at måske ringe dig ned og spørge om, hvad de har af procedurer dernede, om de gerne vil se dig, ikke? Fordi... Jamen, jeg var besked på, at jeg skal kunne være med hele ugen her. Okay, okay. Altså, er sygehuset ikke af din praktiserende læge, eller? Nej, det er psykiatriprægen, hvis man bruger udtryk. Okay, okay. Men er det lokeret på... Er de på hospitalet, eller er de uden for hospitalet, dem, der har sendt dig, eller? Jamen, dem, jeg har talt med, eller den person, jeg har talt med, arbejder inden for psykiatrien, ikke også? Ja, ja. Og jeg får taget blodprøver hver måned. Ja. Og så er jeg blevet bedt om at gå ned og få taget nu også, netop ja. Måske, fordi jeg har været lidt med, det er sådan lidt små ting med temperaturen. Ikke? Ja, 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 ja. Men altså, jeg vil da gå ud fra, at hvis de beder dig om at komme, så har de et beredskab klar dernede, som gør, at du trygt kan gå derned. Ikke? Så, man kan sige, der hvor de tager de der blodprøver, er formentlig også et sted, hvor de ikke specielt har... coronapatienter, som kommer og får lavet coronaprøver, ikke? Så jeg vil alt andet lige ved at tro, at du roligt kunne gå derned, ikke? Jeg tror ikke, kunne gå derned. Ja, men altså, hvis du er helt sikkert, så ring lige ned og spørg på den afdeling, hvor men, de har sat men, dig men, til, ikke? Men først lidt det er træt. Jeg er lidt glad for lige at tage med dig, og så skal man jo også håbe på personalen, hvis jeg siger, at man skal gøre nogle ting, så skal man jo gøre det, ikke også? Jo, altså, det er jo altid en god idé, men... Jeg er lidt beroliget nu, nemlig, så... Ja, det er jo altid en god idé med lidt sund fornuft, ikke? Og tænke, er det også? Ja. Så det er jo din egen... Jeg skal nok holde afstand. Ja, ja. Det lover jeg. Ja, det lyder godt, så. Men held og lykke med det. Ja, ja det er godt. Hej, hej. Ja, og så kommer der en sms, må jeg gerne kysse og kramme mine børn, og... Det må man formentlig godt. Sundhedsstyrelsen har været ude med forskellige rekommendationer, altså anbefalinger her det sidste stykke tid, med hensyn til, om man måtte lade børn lege sammen, eller at de ikke måtte lege sammen. Og jeg tror, der er nogle forældre, der er blevet lidt forvirret på grund af de her forskellige udmeldinger. Men jeg har ikke hørt noget om, at man ikke måtte skulle kysse og kramme børnene der. Faktisk, vi talte lidt om det inde på arbejde en dag, og snakkede med en virusforsker der, som sidder i et af nabolandene her. Og han mente faktisk, at i virkeligheden var det jo en god idé at få den her virus ud i en gruppe af befolkningen, som ikke normalt udvikler nogen symptomer. Altså børn og unge... For alle praksformål, så udvikler de jo ikke særlig mange symptomer. Det er jo de ældre og dem med kroniske sygdomme, som udvikler infektioner, eller som udvikler symptomer, når de bliver coronavirus-inficeret. Så hvis man
tænkte sig, at det på en eller anden måde var muligt at få immuniseret hele den der del af befolkningen, som ikke havde nogen symptomer, altså alle børnene og alle de unge, så vil det faktisk betyde, at alle de gamle bliver for svære ved at blive inficeret, fordi så havde virusen ikke så mange personer, som den kunne inficere mere. Så måske er ligefrem en fordel at kysse og kramme sine børn og faktisk inficere dem med coronavirusinfektionen, fordi hvis det spredes i de her befolkninger, som ikke får nogen symptomer, så bliver hele befolkningen som helhed faktisk mere immun over for virusen der. Men i hvert fald, der er ikke nogen rekommendationer, hvad jeg har set, om at man ikke må kysse og kramme sine børn. Og jeg tror, vi har Birte igennem. Hej, det er Birte Olsson fra Nørreslev. Ja, hej Birte. Jeg har fået en sygdom, der hedder Sjøgrens syndrom. Ja. Det er at passe på, når jeg er ude og handle. Det vil jeg faktisk gøre, Birte, fordi Sjøgren, det er jo en autoimmun sygdom, som giver tørre øjne, blandt andet, og tørre slimhinder. Og du bruger sikkert sådan nogle kunstige øjendråber og sådan nogle ting? Nej, jeg bruger ikke noget, fordi jeg bruger kun noget til munden. Okay. Fordi sviger, når jeg får noget i øjnene. Okay. Men det, der ligesom er i det, det er, at det gør altså, at slimhinderne, de er lidt mere følsomme, når man har Sjøgren, når de tørrer lidt ud. Så alt andet lige, så vil jeg formode, at du godt kunne være lidt mere udsat for at få smitte ind igennem øjne og mund og næse og sådan nogle ting. Så jeg vil, men jeg vil ikke, altså igen, jeg vil ikke være bange for at gå udenfor, fordi der er en stor fortyndingsfaktor i luften der. Så jeg tror ikke, jeg vil ikke være bange for at gå ind under en coronavirus eller sådan noget. Men jeg vil være omhyggelig med min håndhygiejne og sørge for, at ikke tørre mig i øjnene og tørre mig i næsen og sådan nogle ting, før jeg har vasket hænder. Jeg har en meget dårlig vand, det er, jeg piller mig ved øjne og næse, og uden at tænke over det. Kan jeg godt forstå, at du gør, fordi der er sikkert lidt irritation i forbindelse med det her Sjøgren, ikke? Så men lige hvis du lige kan lægge vanen af her en måneds tid nu, så vil det. Men det er ikke farligt, at jeg går ud og handler så. Nej, det vil jeg ikke sige. Og så selvfølgelig spritter jeg fingre og det, som man skal, og holde afstand. Ja, eller bare vaske. Men hvis jeg fik sygdommen, så ville den være alvorlig måske. Hvis du fik sygdommen, det må man sige, det er der faktisk ikke nogen data på. Jeg skal selvfølgelig gøre alt for at undgå den jo. Ja, det skal vi jo alle sammen, kan man sige. Men der er en ting, jeg tænkte over, når man nu er ude at handle, så kommer man hjem. Og så kan man være smittet, og så går der 14 dage, før man får finde ud af, om man er syg. Så spørgsmålet er, hver gang man er ude at handle, skal man så regne 14 dage frem? Ja, man skal. Det jeg ville gøre i hvert fald, det var, at jeg ville vaske mine hænder måske, når jeg kom hjem, ikke? Og inden jeg tog mine varer op eller sådan noget, så ville jeg sørge for lige at vaske hænder. Men du ved, man kan jo kun gøre så meget, som man kan gøre. Så man kan jo ikke altså gardere sig i både den ene og den anden ende, kan man sige. Nej, okay. Men der er jo en angst, der sidder i en jo, og man skal runde ind inden jo. Ja. Der vil jeg også sige, at der har været en rigtig, rigtig masse fokus på det her corona, men det gør jo også, at nogle gange så mister man også lidt fokus på, hvad man ellers kan komme ud for i det her liv, ikke altså? Jo. Og nu ved jeg godt, at hele landet har været lukket ned i 14 dage, men min parallel der med influenza, der er jo allerede 500, der er døde af influenza i Danmark i år. Og normalt kommer man jo op på et par tusind på sådan en influenza-epidemi der, ikke? Og det er jo slet ikke det antal, vi er oppe i her med coronavirusinfektion. Så jeg vil sige, at der er 24, der er døde nu. Ja. Så kunne man jo så sige, at hvad nu, hvis vi ikke havde lukket landet, så havde der sikkert været flere, ikke så? Jo. Men man skal jo lige også se i relation til alle mulige andre sygdomme osv., ikke så? Ja, okay. Og jeg synes, at man skal bevare håbet lidt og se, at som sagt, 3/4 af os, hvis det passer med de italienske tal, vi bliver faktisk ikke syge af sygdommen. Og af resten, ikke, der kommer langt de fleste ude på den anden side igen. Ikke? Ja. Der er jo kun nogle ganske få, der ikke klarer det. Men det eneste, jeg skal bekymre mig om, eller det eneste, jeg skal bare passe på, og så kan jeg godt gå ud og handle. Så. Ja, det vil jeg sige. Men det er jo ikke hver dag, jeg kommer ud. Det er kun en gang om ugen. Ja, det vil jeg sige. En anden ting, som jeg faktisk også har været lidt fokus på her det sidste, det er, hvad sker der egentlig, når man lukker folk ind i ugevis? Og der er jo, blandt andet WHO har jo været ude at sige, at det er vigtigt, at man motionerer også. Ikke? Så det er jo simpelthen vigtigt at komme ud og få noget motion, og måske også faktisk at få noget sol. Fordi
Vi har jo talt om det her tidligere med, at hvorfor er det egentlig, at virus det kommer her på sidst på vinteren og først på foråret. Og man taler jo altid om, at der holder virus sig måske bedst sådan i køleskabstemperatur i stedet for om sommeren. Sådan noget. Men det viser faktisk også, at menneskers immunsystem, det ændrer sig også hen over året. Og vi er i en periode nu, hvor vi er lige kører på de sidste reserver, vi har efter den her lange vinter. Ikke? Ja, ja. Så vi skal simpelthen ud og have noget motion og noget frisk luft. Men jeg går også om tur hver dag, sådan bare lidt. Det er en ting, der kommer godt igen, det er helt sikkert. Ja. Altid spiller det, men god fornøjelse med det. Ja, tak. Det er godt. Tak for det, du ringede. Hej. Det er godt. Hej, hej. Ja, og vi har en sms, kan jeg bruge husholdningssprit til at spritte hænderne af med? Der kan man sige, at det er i hvert fald bedre at bruge det til det, end til at drikke det, fordi der er jo sådan noget denatureringsstof i husholdningssprit, så det må man endelig aldrig drikke det, bliver man frygtelig syg af. Men man kan sagtens bruge husholdningssprit til at spritte hænderne af med. Det er absolut lige så effektivt som det, man køber i gelform og til dyre penge osv. på apoteket. Men endnu billigere, endnu bedre måske, er bare at bruge almindelig opvaskemiddel. Virus er sindssygt følsom over for sådan noget sæbe, så det er virkelig, virkelig effektivt også bare at vaske hænderne i sæbe. Ikke så? Ja, vi har en sms. Kan jeg være intim med min partner? Vi bor ikke sammen. Ja, det kan man da sagtens være. Man skal selvfølgelig varetage de samme ting, som man varetager, når man er sammen med hvem som helst i dette land. Altså, at hvis man lige ved, at man har været sammen med en, som måske har været udsat for noget smitte, så er det måske godt lige at se tiden an og se, hvad det udvikler sig til. Men ellers er der ikke noget specielt. Altså, smittevejen er jo ikke via seksuel samvær, det er jo via luftvej og via direkte overførsel med berøring. Så der er ikke noget specielt om det. Faktisk relateret til det, kan man sige, og det her med børnene, vi lige snakkede om, er der sikkert også nogen, der sidder og tænker på, kan jeg nu arme mit barn, når vi har de her coronavirus svømmende rundt? Og der må man sige, at i hvert fald CDC, som er det, der hedder Center for Disease Control i USA, som svarer til den danske sundhedsstyrelse, de har nogle retningslinjer, der siger, at virus, som ligner coronavirus, kommer ikke i mælk. Så coronavirus gør sandsynligvis heller ikke, men man ved det jo ikke, vel? Men virus, der ligner, kommer ikke imellem, så der er ikke noget, der tyder på, at der skulle være noget problem der heller. Jeg tror, vi har måske Thomas igennem. Er det rigtigt? Det er rigtigt, ja. Ja, hej Thomas. Hej. Hej. Jeg har epilepsi. Og jeg vil gerne vide, om det er ude risiko for, at på den sygdom, der er i øjeblikket, når man går hen op, har epilepsi og får anfald og det sådan lige. Der er ikke noget, der tyder på det i øjeblikket, faktisk. Der er ikke nogen af de rapporter, som jeg har set, som har beskrevet øget forekomst af coronavirus hos epilepsipatienter. Så den viden, vi har i øjeblikket, der må man sige, at der ikke er øget risikoen. Nej, men det er bare fordi, når det kommer ud i medierne, så siger den fra udsatte grupper, hvilket kan være et vildt begreb. Ja, det har du fuldstændig ret i, hvad udsatte grupper kan være. Ikke? Men som sagt, udsatte grupper, der tror jeg, man tænker på folk med immundefekter, og som har altså kroniske sygdomme af sådan mere systemisk art, kan man sige. Altså, hvad angår kroppen og dens funktioner med hensyn til hjerte, kar og lunger og sådan nogle ting. Så jeg har i hvert fald ikke set noget på epilepsi der. Så jeg tror, at du kan roligt løbe en tur. Okay. Jamen, jeg siger tak for dit svar. Tak skal du have, tak. Thomas. Ja? Ja. Tak skal du have. Hej, hej. Ja, og hvorfor vælger man at forsøge med malariamedicin? Hvad er rationalet for det? Og der kan man sige, at i morges lukkede Sundhedsstyrelsen for praktiserende lægers evne, eller hvad hedder det, mulighed for at udskrive malariamedicin. De ville ikke have, at danskerne skulle være forsøgskaniner.
Og det kan man filosofere lidt over. Men rationalet for det er, at man, det der hedder in vitro, det vil sige i reagensglasforsøg, der har man vist, at malariamedicin, og det er det, der hedder klorokin, at det har en effekt på virus i for eksempel i cellekulturer. Og det er jo et meget godt indicium for, at det også kunne have i patienter, altså, som er blevet smittet med den her sygdom. Det, man har gjort og har gang i øjeblikket, det er, at man på Hvidovre Hospital lige faktisk også i de her dage, måske i dag i virkeligheden, starter et forsøg, hvor man giver klorokin til nogle af de her coronapatienter og ser, om det har en effekt. Og før at man har vist det i et forsøg, så vil Sundhedsstyrelsen ikke have, at de praktiserende læger udskriver det til patienterne. Man kan sige, at det er et ansvar, som Sundhedsstyrelsen tager på sig, fordi hvis det viser sig, at malariamedicin faktisk kan nedkæmpe coronainfektion, og der er patienter, der dør på grund af, at de ikke får malariamedicin på grund af de her restriktioner der, så pådrager Sundhedsstyrelsen sig jo et ansvar. Men det er jo et politisk spørgsmål, kan man sige. Men i hvert fald rationalet er, at det virker i cellekultur, og det er der så også andre mediciner, som man prøver, blandt andet noget af det samme medicin, som man bruger til HIV-patienter, som man har begyndt at teste rundt omkring i verden. Og om det virker i coronapatienter, eller det ikke virker, det vil man se i fremtiden her. Og jeg tror måske, vi har Kirsten igennem. Ja. Hej, Kirsten. Ja, hej med dig. Hej. Ved du hvad, jeg er 77 år, og jeg har hjerteflimmer, som jeg får forskellige mediciner for. Plus jeg har for højt blodtryk, som jeg også får mediciner for. Ja. Men ellers føler jeg mig rask og rørig, men er jeg en udsat gruppe eller hvad? Umiddelbart så hører du til den gruppe af patienter, som man vil sige måske har et hårdere forløb, hvis du får den her infektion, end andre, fordi du har de her kroniske sygdomme. Blandt andet forhøjet blodtryk og den her hjerteflimmer der. Jeg går ud fra, at det er atrieflimmer, vi taler om, ikke? Eller? Ja, det er, at jeg får fire forskellige slags medicin. Og ikke fordi den er vedvarende, der er ingen ophold i den. Den flimrer konstant. Ja, så du har sådan en uregelmæssig puls, ikke? Eller? Ja. Ja, det er nok det er en atrieflimmer, du har så, ikke? Ja. Men det hører til de der kroniske sygdomme, så som sagt, du kunne godt få et mere voldsomt forløb, end hvis ikke du havde haft de her sygdomme. Okay. Ja, så jeg vil nok passe lidt på, hvis jeg var der ikke med at lige blive eksponeret der, ikke så? Så. Altså, når jeg handler ind, så tager jeg nogle indgangshandsker på, og når så er jeg færdig og stilt indkøbsvognen og alt det, jeg kan røre til, så tager indgangshandskerne af Hold da op, og det. Vasker hænder, når jeg kommer hjem. Det er meget forsigtigt. Det tror jeg ikke, du kan gøre bedre. Men faktisk er det meget interessant, fordi jeg fortalte her sidste gang i DK4 her, at man har fundet, hvorfor en receptor, altså hvorfor et protein, som den her virus, den binder sig til, når den går ind igennem cellerne i lungerne. Og det er et enzym, som hedder angiotensin converting enzyme, og det er et enzym, som vi normalt har til at omdanne et stof fra nyrerne, som hedder angiotensin 1, til et andet stof, som hedder angiotensin 2. Og det der angiotensin 2, det regulerer dit blodtryk. Det var det, vi kom frem til, ikke? Ja, ja. Men der er det meget ofte, at når folk har fået blodtryk, så får de noget, der hedder ACE-hæmmere. De der ACE-hæmmere, de virker altså så åbenbart på den receptor, som virusen den går ind igennem i lungerne der, ikke? Okay, ja. Hvad kan det så betyde? Ja, det kan faktisk betyde både plus og minus med henblik til, om man er mere eller mindre i fare for at blive smittet, ikke? Fordi hvis man tænker sig, at den her ACE-inhibitor, altså det her blodtryksmedicin, det faktisk sad på den her receptor på lungerne, så kunne man forestille sig, at virusen ikke kunne sidde der, fordi der var simpelthen ikke plads til den. Ja. Så det kunne man godt forestille sig. Men der er faktisk også nogle andre, som har vist, at når man spiser de her blodtryksmediciner, så reguleres antallet af ACE-receptorer på lungerne, det reguleres op. Og det kan så modsat betyde, at måske virus har lettere ved at finde en receptor at sætte sig på. Ikke? Men der er faktisk forsøg i øjeblikket, hvor man giver det her blodtryksmedicin mod coronavirus, for at se, om man måske kan hæmme det ved hjælp af den her ACE så på lungerne der. Det vil sige, jeg skal passe lidt mere på. Du skal passe lidt mere på, men jeg synes, du gør det rigtig godt, Kirsten. Jamen, det lyder fint. Ja. Jeg tænkte, at det var måske nogen, der kunne interessere mange, for vi er jo mange, der render rundt med hjerteflimmer. Det kan du være sikker på, ja.
Ikke? Det... Og så tænker jeg bare, jamen er man i en større risikogruppe eller hvad? Ja, ja. Det er det, det er rigtigt, ja. Og man kan sige, at der er jo en anden ting med en større risiko med, det er jo at få blodpropper, hvis man har en ubehandlet A3-flimmer der, ikke? Ja, og, der er jeg i gode hænder med. Der er du i gode hænder, ja. Ja. Og, ja. Og der er jo også den her brændingsbehandling, hvor man brænder ind i hjertet, hvor man faktisk kan komme tilbage til almindelig sinusrytme, ikke? Og, ja. Så det skal man jo lige overveje, hvis man ikke jeg kan ikke få stød, fordi mine forkrammer er så slidte, for jeg har gået med det i lang tid, uden overhovedet at kunne mærke det. Okay. Så det er jo derfor. Ja, ja. Men du skal have mange tak for svaret. Jeg er glad for, at jeg kom igennem. Så tror jeg, vi er flere i min situation, der er lidt mere klar på det. Ja, det var jo også. Så kunne jeg få lejlighed til at snakke om asehæmmer, ikke? Det er jo fantastisk. Jamen, du skal have mange tak. Tak for det. Godt. Tak skal du have, Kirsten. Hej. Det er godt. Hej. Ja. Og hvad har vi så? Så har vi en sms. Hvornår forventer vi, at smitten topper i Danmark, og måske endda er overstået? Og ja, det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. Man kan sige, Mette Frederiksen, hun forventer åbenbart, at det er toppet her om en måneds tid, fordi hun har jo lige forlænget det her lockdown af hele Danmark. Men det er faktisk svært at sige. Der er folk, der regner på det rundt omkring i verden og tænker på, hvordan det kan forløbe. Det er jo sikkert meget afhængigt af i virkeligheden, hvor gode de tiltag, som vi har sat i værk her i Danmark, er for at bekæmpe den her infektion. I Kina har det jo faktisk toppet. I Kina er det sådan, at der er ikke længere tilfælde fra populationen, altså inden fra selve Kina. De tilfælde, man ser i Kina nu, det er kun importerede tilfælde. Så med de tiltag, som man havde i Kina, som var lynhurtige indgreb og massiv testning, med de tiltag har man faktisk kunne få det til at toppe. Men hvis det florerer fuldstændig uden tiltag, så kan det jo trække længe ud. Men der er vel en forventning om, at det i løbet af en måneds tid eller halvanden eller et eller andet, at det så er nede på et forholdsvis lavt niveau igen der. Men mit gæt er så godt som alles gæt, kan man sige. Jeg har ikke nogen speciel viden om, hvornår man kunne tænke sig, at det toppede her så. Vi har nogle sms'er igen. Jeg har nogle småskavanker, men ved ikke, om jeg kan tillade mig at tage til læge med det nu. Og kan man sige, at hvis... altså det er jo, jeg går ud fra, at det er nogle småskavanker, som ikke har noget med coronavirus at gøre. Og det synes jeg da, at man skal spørge sin praktiserende læge om, om det er noget, han synes er noget, der skal ses nu. Fordi de praktiserende læger er jo ikke lagt ned af coronatilfælde, og selv småskavanker kan jo blive store, hvis man ikke gør noget ved dem. Det er jo sådan, at alle sygdomme begynder i det små, og hvis man for eksempel går med et sår på huden, hvor man tænker, nu kan det da vente til den her epidemi, den er overstået, eller hvis nu man går med lidt smerter i brystet og tænker, men det er jo heller ikke så galt indtil nu og sådan nogle ting, så har man jo gjort sig selv en bjørnetjeneste, kan man sige, fordi det første, det kan jo være hudkræft, ikke? Og det andet, det kan jo være en begyndende blodprop, man har osv. Så man skal endelig gå til læge under samme omstændigheder, som man ellers normalt vil gå til læge. Og så skal man selvfølgelig lige kontakte sin praktiserende læge først og høre, om det er okay, man kommer, fordi nogle praktiserende læger vil jo gerne have, at man simpelthen bliver væk, hvis det er noget, som har noget med smitte at gøre. Men der er mulighed for at kontakte sin praktiserende læge ved hjælp af sms og telefon og sådan nogle ting, så gør det i første omgang. Men lad ikke symptomer, som man er bekymret over, glide i baggrunden, fordi der er fokus på en anden sygdom i øjeblikket. Og vi har en sms mere. Vil det en god idé at skylle næse og mund med saltvand? Og der er i hvert fald ikke nogen studier, som viser, at det skulle gøre nogen forskel. Så umiddelbart så må man sige, at det nok ikke har den helt store virkning der. En anden ting, kan man sige, det er jo, at indgangsporten for de her coronavirusinfektioner kan sagtens være øjnene. Også jo, og det er jo de færreste, der skyller øjne i hvert fald, selvom man også kunne gøre det. Men umiddelbart, så er der er ikke noget, der tyder på, at der i hvert fald har en effekt der. Der kan jo være gode idéer at gøre det anden årsag, hvis man har nogle koaler og nogle ting, man vil gerne være med, men
og også slim og snot og sådan ting. Så. Men lige til corona har det i hvert fald ikke været vist, at der er en effekt af det. Så. Ja, og vi har en sms mere. Er det en god idé at have masker og handsker på, når man handler? Og ja, det er igen et svært spørgsmål, ikke? Fordi altså maske, der er det jo sådan, at udenfor vil jeg ikke tro, at en maske havde den store effekt, og indenfor kan det have en effekt, hvis der er nogen, der går og nyser og spreder de her dråber. Men maske, det er primært effektivt, hvis alle går med masker. Og det er måske, hvis man går med maske, er det måske i virkeligheden tit også for at skåne sine medmennesker i virkeligheden, fordi hvis man nyser og ikke lige har et ærme i nærheden der, så kommer ens nysepartikler ud i masken i stedet for ud i omgivelserne. Så jeg tror, holdningen er i øjeblikket i den videnskabelige verden, at masker har en marginal effekt, men ikke særlig stor effekt, og kun hvis alle de går med masker. Så masker har vi nok ikke så stor glæde af. Handsker på, når man handler, der kan man sige, at hvis man vasker sine fingre, så burde det være lige så godt. Man kan også tænke over, hvor man sætter sine hænder. Og for eksempel, hvis man tager en elevator, så kan man jo lige skubbe med albuen i stedet for med pegefingeren, som man bagefter putter i øjet. Jeg gør det faktisk ikke. Altså, men jeg vasker mine hænder lidt tiere, end jeg plejer. Og som sagt, i sæbe, fordi det har jeg i huset. Ikke, så, og sprit, det har jeg ikke så meget af. Så. Ja, hvorfor sagde de på pressemødet, at antallet af test er et problem, hvis alle mikrobiologiske afdelinger kan lave det? Det er simpelthen fordi, at man har låst sig fast til et specifikt firma og et specifikt system og en specifik test. Og det er et firma nede i Schweiz, der hedder Roche, som er rigtig gode til at lave det, der hedder PCR. Og de laver PCR, og de vil selvfølgelig gerne sælge nogle kit, som er, kit det er sådan en samling af reagenser, som er specielt beregnet til corona, fordi så kan folk putte det i deres maskine, sammen med lidt materiale på patienten, og så er den test kørt der. Men det er der ikke nogen, der siger, at man behøver. Det er jo sådan, at i Danmark, så hver gang man skal lave noget med patienter, altså behandling eller diagnostik, er det alt sammen godkendt af Sundhedsstyrelsen. Sådan forlanger de, at det skal være. Men man kan sige, at der er jo ikke rigtig noget, der er normalt i de her dage her. Alting er helt ubetrådt grund. Og hvis man ville, så kunne man uden problemer cranke den der testkapacitet op til nærmest uendeligt. Og det kan man ved simpelthen at lave sine egne kits, altså sine egne reaktionsmix, sine egne små portioner, som man bruger til at teste med. Og det er noget, som alle mikrobiologiske afdelinger og alle molekylærbiologiske afdelinger i Danmark, de kan gøre. Fordi et PCR-apparat, det er en så grundlæggende teknik i vores dage, så alle kan faktisk lave det. Jeg så, at på Færøerne var der vist et levnedsmiddelinstitut, tror jeg, som kørte deres test, og i Norge, tror jeg, der var et lakseinstitut, som plejede at lede efter virus i laks, som havde sat det op. Og det er ikke noget særligt stort problem. Det eneste, der skiller et coronakit fra et hvilket som helst andet kit, som kan måle alt muligt andet i den her verden, inklusive mikrobiologi og arvelige sygdomme og retsmedicin og alt muligt. Det er forskellen på alle de her kits, det er bare, hvorfor nogle små stumper af DNA, man putter ned til patientprøven. Så man kan uden problemer lave sin egen kit, og det var også det, de havde gjort i det her studie, jeg lige refererede til lidt tidligere udsendelsen fra Italien, hvor de havde testet 3-4.000 patienter. Der havde de også bare lavet deres eget kit, netop i erkendelse af, at der var leveringsproblemer med de her officielle kit fra Roche der. Så hvis man vil, så kan man uden tvivl, og vi må selvfølgelig ikke gøre det, vi må ikke håndtere patientprøver, vi må heller ikke have smitsomt materiale og alt muligt andet, men hvis der er nogen, der tager en beslutning og siger, gør det, så gør vi det. Det kan alle, virkelig mange afdelinger i Danmark uden problemer gøre. Ikke? Så det er mere en beslutning, end det er et praktisk problem, kan man sige. Vi har vist Ulla igennem, tror jeg. Er det rigtigt? Fra Smørum? Ulla fra Smørum. Ja, hej Ulla. Hej. Ja, hej. Hej. Velkommen til. Tak skal du have. Har du et problem eller et spørgsmål måske i det mindste, som jeg kunne
få lov at svare på. Jeg kommer igennem nu. Hej. Det kan du tro, du gør. Godt, ja. Hej. God aften, Knud. Hej. Jeg taler med Ulla fra Smøre. Hej, Ulla. Hej. Jeg har et spørgsmål omkring husdyr. Ja. Vi har ikke selv hund, men altså, jeg er glad for andre dyr, og hilser på dem, når jeg går ture og, ja, og klapper lidt. Er det en risiko? Altså, jeg kan huske det første, noget af det første, jeg hørte, det var, at et menneske var blevet smittet fra et dyr. Ja. Og jeg tænker, at det er sådan noget, man skal være opmærksom på i dag, at jeg skal ikke hilse på en hund, jeg skal ikke klappe den, fordi den kan godt overføre smitten til mig. Ja, altså det kan være så dels farligt at klappe en fremmed hund, ikke? Den kan jo bide dig. Nej, rolig nu. Det er en hund. Det er en hund, jeg kender. Nå, det kan. Jeg går ikke hen og klapper fremmede hunde. Nej. Nå, okay. Men det er godt. Men men det du spørger om, nu skal jeg også være lidt seriøs. Men det du spørger om, det er selvfølgelig om coronavirus kan gå på hunde og katte og sådan nogle ting. Og smitte til os mennesker. Ja. De har faktisk deres egne coronavirus, hunde og katte, men de kan så ikke smitte os. Så det er sådan en hel familie. Coronavirus, det er ikke bare en coronavirus. Det er en hel familie af virus. Og nogle af dem er specifikke for hunde og katte og duer. Men er det rigtigt, jeg hørte, at noget af det første, det var noget med en flagermus, der måske havde smittet det første menneske? Det er nemlig rigtigt, ja. Det regner man faktisk med. De her flagermus, de har et rigt repertoire af forskellige virus der, som de nogle gange beriger mennesker med her. Ja. Og man mener, at det formentlig er kommet derfra. Man har jo aldrig fundet det, der man kalder patient 0 i Kina. Man har aldrig fundet den første patient, som rent faktisk var den, der bragte smitten videre til andre mennesker. Og grunden til, at man så alligevel har mistanke om de her flagermus, det er, at man har sammenlignet, hvorfor en sekvens, der findes inde i virusgenet, eller i virusgenomet, altså samlingen af gener i virusen der, altså i virusens arvemateriale, det har man sammenlignet med de virus, man kan isolere fra flagermuser fra en masse forskellige. Der er sådan nogle desmerdyr, har man også brugt til det, okay, at se, hvorfor nogle de har, for at prøve at identificere. Og der finder man altså ud af, at den, der ligner mest, det er den, der kommer fra flagermus, ikke? Så, ja. Jeg er glad, fordi du fortæller mig, fordi jeg har fået en afklaring, at jeg ikke går ind og klapper fra hunden, jeg ikke kender. Men det kunne jeg aldrig drømme om. Nej. Men at der ikke er chance for, at de overfører virus her. Ja, nej, det gør de ikke. Det gør de ikke. Som sagt, de har deres egen virus, ikke? Så det behøver man ikke være bange for. Jamen, det er godt. Jeg var glad for, at jeg kom igennem, og jeg synes, det er fantastisk, at jeg lige pludselig slår op, og så sidder du der og ser så venlig ud. Ja. Så har jeg lyst til at lige tale med dig. Ja, jamen det var rigtig hyggeligt, Ulla. Kan du have en god aften? Tak skal du have. Godt, hej du. Tak skal du have. Hej. Ja, det var faktisk, hvad vi nåede i dag. Tiden går hurtigt, når man har det sjovt, og man kan sige, alt i alt er det måske umiddelbart ikke så sjovt. Vi har en sygdom, som vi ikke kan gøre noget ved. Vi har ikke nogen behandling for den umiddelbart. Vi kan heller ikke vaccinere mod den. Men jeg synes, man skal se det positive i det, det er, at langt, langt, langt de fleste af os slipper gennem den her sygdom uden nogen som helst men. Og det er nogle ganske få af os, som får alvorlige problemer med det. Og det vi kan gøre, den gode nyhed er også, at vi faktisk kan gøre noget, vi kan prøve at undgå at smitte så meget vi nu kan her i omgivelserne. Og det kan vi ved at passe på hinanden. Så opfør jer ordentligt, gør ikke noget, som jeg ikke ville have gjort, og pas på hinanden. Tak for i aften. Det var Spørg Direkte om corona. Tak.